Så jeg var ude i byen her i weekenden, og alle snakker bare om PLC'er. Selvfølgelig gør de det. Det er jo det vigtigste i verden. Men hvis man nu sidder til familiefesten og lige mangler en lille icebreaker, så kunne man jo lige nævne PLC. Det kunne man. Men det kan godt, man lige skulle have nogle facts på bordet så. Ja, lad os gå i dybden og se, hvad det handler om. Okay, hvis vi ligesom skal starte på trin 0, PLC. Hvad betyder det, Mads? Programmable Logic Controller. Ja, det er noget, vi bruger meget i industrien, PLC'er. Og man kan sige, man har PC'er, man har PLC'er. Der er ikke den store forskel på det. Nej, det er lidt en gråzone. Det er noget med en CPU, det er noget med noget hukommelse. Men PLC'en har nogle fordele netop til industriel brug. Og det er det, vi lige prøver at fremhæve her. Ja, man kan jo sige, at det er jo egentlig bare en minicomputer, der er specifikt bygget til nogle industrielle formål. Hvor en almindelig computer, den kan bruges til stort set hvad som helst, så en PLC er det ligesom lidt afskåret at sige, at den kan nogle helt specifikke funktioner. Ja, typisk når man laver maskiner, så vil man gerne have, at det er realtidssystem, man sidder med. Og så kan man sige, hvad er realtid? Jamen det er jo egentlig bare, at jeg som programmør er herre over at sige, hvornår skal ting eksekveres i en bestemt rækkefølge. Ja, eller ting sker. For eksempel når du trykker på bremsen i din bil, så vil du gerne have den tager farten af nu, og ikke først om 10 minutter. Præcis. Så der adskiller PLC'erne sig lidt fra en PC, hvor det kan være lidt mere flydende på en PLC, hvornår tingene sker, for der er mange opgaver, den ligesom laver, hvor PLC'en der er ligesom skåret ned til benet og siger, det er her tingene sker. Ja, som man nok kender fra for eksempel Windows-verdenen på sin computer, så nogle gange så kan en computer være belastet og have sådan lidt dårlig responstid, og andre gange, hvis du har en nyinstalleret frisk computer, så har den en god responstid. Der på PLC'en har man altid den samme, fordi mange funktioner er skåret væk, så det er forudsigeligt, hvordan den reagerer. Ja, så realtid, det handler ikke om at eksekvere ting hurtigt, det handler om at eksekvere ting præcist. Så ja, sådan designet, det ser sådan lidt spacey industrielt ud det her i forhold til min PC derhjemme. Det er overhovedet ikke spacey, det er bare industrien. Sådan ser det ud i industrien. Og grunden til, at det ser sådan her ud, det er fordi, man kan godt lide, at tingene kan blive bygget ind i nogle kasser og nogle kabinetter, så det er beskyttet, og det er ensartet, hvordan man tilslutter det. Vi er ikke så glade for at tage en desktop-computer og sætte på et bord i industrien, fordi jamen, der er nogen, der kan skubbe til den, der kan komme vand og støv i og sådan noget. Det her, det skal virke altid 24/7, 365. Så man vil typisk også opleve her i PLC'erne, at der sidder ikke nogen blæser i dem her, fordi man er ikke så glad for bevægelige dele, inden det her sker, fordi bevægelige dele, det gør, at der vivler støv op og så videre. Det vil vi gerne undgå. Så jeg har også tænkt lidt over de komponenter, der sidder inde i her. Ja, det er der i den grad. Fordi typisk, når man bruger sådan nogle her, så sidder det jo i store, dyre maskiner, som skal fungere i mange år. Så derfor skal man også kunne levere reservedele i mange år. Og derfor bliver man nødt til at bygge det af dippedutter, man kan skaffe i mange år. Det gør selvfølgelig også, performance for sådan nogle her er jo mindre, end hvis man tager de nyeste gamercomputer. De kan ikke rigtig lige trække CSGO og sådan noget, de her små computere. Til gengæld så kan de løse deres opgave år efter år efter år på nøjagtigt den samme måde. Man kan du lige prøve at beskrive, hvordan virker den egentlig indeni? Jo, altså det er jo egentlig mest hardware, vi lige har talt om. Grundlæggende virker stort set alle PLC'er ens. Det virker ved, at man har typisk nogle moduler herude, hvor man kan sætte sensorer til, der kan måle, hvordan maskinen har det. Så læser den status på alle sensorerne, afvikler sit program, som man selv har skrevet, hvordan maskinen skal reagere, og så sætter den udgangene, for eksempel starter og stopper motor, eller bånd, eller styrer en robot, eller hvad det nu er. Og det er egentlig grundlæggende for alle PLC'er. De virker på den måde, de læser indgangene, afvikler programmet og skriver udgangene. Og de gør det i den rækkefølge, som du har bedt om. Fuldstændig synkront. Er PLC'er, er det samme? Ja, altså, jo, for det utrænede øje er det nok det samme. Men for sådan nogle gamle rotter som os, så er der lidt forskel på PLC'er. Fordi de er jo lidt specifikke afhængig af hvilken branche. Det er ikke den samme PLC, der sidder på en lille papknuser nede i Netto, som der sidder til at styre en boreplatform ude i Nordsøen. Kan du være lidt mere præcis på det? Ja. Typisk når man laver små maskiner, så er prisen jo det vigtigste. Så det vil sige, at man prøver at lave noget, der er billigst muligt. Hvis du har store, dyre processer, som for eksempel en boreplatform, det er ikke så interessant, hvis den lukker ned, så vil man gerne ofre noget mere på udstyret, og så har man måske redundante systemer, der automatisk kan skifte over, hvis den ene går i stykker eller går i fejl. Så det er ligesom nogle andre funktioner, der er bygget ind i det. Så hvis du gerne vil lede diskussionen til næste familiefest, vil du lige mangler svar på nogle enkelte ting, så kunne du lige skrive et spørgsmål nede i kommentarsporet, så kan vi prøve at svare på det.